Det du ser her, det er en video af en motor, og så med 14 gearaksler, som har en eller anden ratio. Du kan prøve at se, hvor langsomt de kører ved at se, hvor hurtigt den sorte akse her, den kører. Eller skulle jeg sige, hvor langsomt? Det burde være sådan, så efter sådan cirka en måned, så har den drejet en omdrejning. Hvis man altså tager en tak af gangen, det vil sige en tak af gangen på motorhjulet her. Så her der kører det jo, som jeg ved ikke hvor mange takker. Og der kan man selvfølgelig også se, at den flytter sig lige så stille og roligt og langsomt. Men det går hyler mig langsomt. Så det her burde illustrere lidt, hvad jeg mener med et årsur. Her der kører den, jeg ved ikke hvor mange omdrejninger. Men den kører måske, jeg ved ikke hvad, 3 omdrejninger i sekundet med 32 takker, så det er 100 takker i sekundet. Den kører 100 gange over, og du kan se, den har stadig ikke flyttet sig ret meget. Men den flytter sig dog, det er bare ganske, ganske usandsynligt lidt, den flytter sig. Så nu kan vi lige vente til, den har flyttet sig så meget, som man rent faktisk kan lægge mærke til det. Og det er sådan, at jeg kører med et 9-volts batteri, som er lidt slapt. Men hvis du lægger mærke til det, nu holder jeg det hele helt stille, så kan du se, at den sorte akse der, den bevæger sig lige så langsomt mod venstre. Lige så langsomt. Og når den kører langsommere, så er det fordi batteriet er lidt sløvt. Men nu har den næsten gjort det ene hul op for oven frit. Så mangler det sorte hul at blive også helt frit. Der kan man stadig se hjørnet af den grå stang derinde. Så nu vil vi se, om batteriet bliver fladt først, eller om stangen får flyttet sig. Men det kunne godt se, at det er altså muligt selv med Lego at lave en timingmekanisme, som er så langsom, så man altså kan køre et årsur med det. Og når det kan lade sig gøre, så kan man selvfølgelig også lave det med et almindeligt ur, Bornholmer-ur, eller et almindeligt urværk. Nu er den sorte helt fri af det grå hul, kan du se. Det har vel taget 2 minutter og 30 sekunder, ser det ud til nu. At gå fra halv fri til helt fri. Og det skulle så være, som sagt, gået 100 gange langsommere, så det skulle være taget 200 minutter og flytte sig cirka 1 grad. Så det skal nok passe med et døgns tid, så tager det en omgang, måske. Ja, det må vi jo så se. Nu slukker jeg, for nu er vi nået til 3 minutter. Så uploader jeg til YouTube, så må du se, om det er noget for dig. Hej hop!